Det er fredag, og det er den 5. Ikke den 4. Det er den 5. Er det den 4. eller 5? Jeg ved det faktisk ikke. Nå, men det er den 5. Jeg er på vej ned. Det så lige alvorligt ud. Det er ikke, men jeg er på vej ned i byen for at til øjenlægen. Klokken 2 skal jeg være der. Og det er noget sådan, man kan sige, ja, det er sådan en slags service, man får gjort hver år. Med øjnene, man får kigget på de små bitte blodkar ind i øjnene, så det skal bedøves, sådan så jeg får nogle kæmpe profiler. Og så kigger man, tager billeder af de små blodkar. Normalvis skal jeg måske lige sige, at det er fordi man har sukkersyge. Så gør man nogle ting, som man egentlig også får ordnet på sygehuset. Sidste gang er det godt nok 3 år siden, jeg var 2 år siden måske i Rødovre, fordi det var hurtigt at komme til. Men jeg har simpelthen bare glemt det. Det er ikke så godt. Men normalt er det sådan, at da jeg gik på Køge 7, så kiggede man øjnene igennem og fødderne igennem. Og hvordan gik det med blodsukker i forhold til langtidsblodsukker. Og det var jo smart, fordi så skulle man ikke lige indskyde også, at man skal have sådan en foddame, som skal give et kryds i bogen for, om man har været god, og man har følelse i fødderne og alt det der plader. Selvfølgelig er det ikke plader, men der er mange skalaer og diagrammer og tal og skidt og lort, der skal være inden for en vis ramme. Og er du ikke det, så er du enten overvægtig, eller dit blodsukker er for højt, eller dit kolesteroltal er for højt. Altså, det der hedder normalrammen, det er bare svært at være inden for det. Der er selvfølgelig nok nogle mennesker, der er det. Jeg er heldigvis så privilegeret, at jeg har en lejlighed, der ligger tæt på alting, og det er jeg super glad for, det vil jeg bare lige sige. Det var derfor, jeg lige holdt en pause. Så der er ikke ret langt ned til byen, hvor man egentlig sagtens skal gå ned til byen. Så lige om lidt stopper jeg, fordi så går jeg ned igennem tunnelen og er det ikke bare lækkert for ellers vejr? Det er super lækkert. Kedeligt. Hvad helvede er det? Det er en pensel eller et eller andet. Forresten vil jeg lige fortælle, at jeg også har solgt min Blitz til Nikon-kameraet. Så det er jeg meget glad for. En ret god Blitz, siger min bror. Så jeg bruger den ikke for kameraet kun stykke. Nikon D90
gik i stykker, da jeg var ude og skulle fotografere konfirmation. Der gik det lige pludselig sort. Så virkede lige et par gange, og så gad det ikke mere. Nå, det har snakket nok. Vi ses. God weekend, god fredag. Nu kommer der en masse løber. Kommer altid biler. Fuck dem. Så var der en ældre madame, det må man godt sige, når man selv er gammel. De er jo ved at grave hestetårnet op. Og så er der kun en cykelsti. Og den går jeg på. Og så ringer hun. Ding, ding, siger hun tak for det. Det var jo fint nok. Men så skulle hun lige have det ud mellem sidebenene. Det er jo en cykelsti. Og så er det, man får lyst til at... Hvorfor? Hvorfor i alverden var det nødvendigt, det der? Den sidste replik. Var den virkelig nødvendig? Er vi ikke alle sammen, at det skal være plads til os alle sammen? Skulle jeg gå ud på vejen da? Jeg forstår det ikke. At vi ikke bare kan være her alle sammen. At vi ikke bare kan finde ud af det alle sammen. Hvorfor skal vi sige noget, der kan sove andre? Opføre os. Få intet ud af det. Jo, det var lige en bøvs. Hvordan ser det ud? Jeg kan kun se noget forfærdeligt. Jeg fik prøvet det der, hvor man sådan pust i øjnene. Man får pustet begge øjnene. Så måler man om trykket i øjnene. Om det er okay. Fordi trykket kan godt blive større i øjnene. Øjnene kan godt blive større og større. Desværre. Og så får man måle, hvordan. Der er 3 forskellige apparater. Hvad fanden var den anden? Nå ja, det var det med de der, jeg skulle tallene og bogstaverne. Det gik meget godt, synes jeg faktisk. Selvom det var det dårlige øje. Og det gode øje, det var sådan en wow. Og så bagefter, når man har fået stemplet de der ind i øjnene, der skulle bedøve. Fuck, hvor er det sved, mand. Og det tog hun 4 billeder. Og så skal man først komme tilbage om 2 år. Det er så fint. Nej, jeg tror, jeg skal komme til at sige til dem, at jeg ved ikke, om man kan få ordnet sin øjenbryn. Ikke øjenbryn. Øjenlåg. Det har jeg fået en tid til at få kigge på, om det kan lade sig gøre. Så man får... Jeg ved sgu ikke, om jeg tør. Det gør jeg nok. Så man får nogle lettere øjenlåg. Der er ikke nogen grund til stress, hvis ikke der er grund. Ja, det er rigtigt. Der er ingen grund til at stresse, hvis der ikke er grund til det. Den 6. januar. Så. Men det blev en lang video. Så god weekend, og håber I kommer til at opleve noget spændende. Hej.